Okay. Hvem er du? Hvem er du, og hvad laver du her? Jeg hedder Ted. Jeg hedder Ted. Forvær. Er du Watson? Åh, mand. Så du ikke skiltene? Der er adgang forbudt for alle her. Skrub af med dig, lad mig være i fred. Og pas på, støvlen ikke rammer dig, når du går. Støvlen? Wow. Hallo. Hør nu, folk siger, at hvis nogen bringer dig de her ting, så vil du fortælle dem om træer. Nej. Træer? Ja, rigtige træer, du ved. Der vokser op af jorden. Hallo? Undskyld, det er bare... Jeg troede ikke, der var nogen, der brød sig om træer længere. Jo, mig. Jeg bryder mig om træer. Og nu er jeg her. Hey! Wow! Vil du gerne vide noget om træer? Hvad det var, der skete med dem? Hvorfor de alle sammen er væk? Det var mig, der var skyld i det. Hvad? Det var mig, der var skyld i det! Og min opfindelse. Fniten. Det var et fantastisk produkt, der kunne bruges til 1000 forskellige ting. Okay. Det lyder totalt langt ude, men altså, det er da cool. Du kan bande på, at det var cool. Det hele begyndte for lang tid siden. Kunne vi starte for knap så lang tid siden, måske? Vil du gerne have et træ? Ja, ja. Så begyndte det hele for lang, lang tid siden. Jeg var en ung mand, der flyttede hjemmefra. Nå, så går jeg, mor. Drager ud for at ændre verden med min flit. Jeg er rent faktisk på vej nu. Ja, men glem nu ikke, Wonsi. Hvis nu din opfindelse ender som en fiasko i stedet for en succes, så vil det ikke overraske mig det mindste. Hed Øse! Fjols! Ja, fjols! Men vent og se, okay? Jeg skal nok gøre os fyld til skamme. Kom så, Melvin.